Rigtig mange af vores kandidater arbejder sammen med ingeniører i løbet af deres arbejdsliv, nogle endda rigtig tæt, og derfor er jeg rigtig glad for i dag at kunne underskrive en samarbejdsaftale med DTU. Det er så oplagt, at vi starter det samarbejde allerede under studierne og også i forskningen får det styrket med den her aftale. Jeg tror, at samarbejdet har rigtig mange perspektiver i forhold til det samfund, vi er en del af. Jeg tror, at når vi skal løse de store spørgsmål, så er vi nødt til at arbejde sammen. Vi er nødt til at arbejde sammen på tværs af faglige discipliner. Vi er nødt til at lade os inspirere hinanden. Og på den måde, der tror jeg, vi kan lave nogle rigtig, rigtig gode løsninger, som kan accepteres og som kan gøre menneskers liv bedre. Der har jo bredt i samfundet været rigtig meget fokus på, at i de udfordringer, vi står overfor med klima og biodiversitet og sociale skævheder osv., at vi skulle have fokus på nye teknologier. Det skal vi helt klart. Men det her samarbejde vidner jo også om, at der jo ikke er nogen teknologier, der kan stå alene. Vi er nødt til at have aspekter med som kultur og identitet og hele den dimension, fordi til syvende og sidst så handler det jo om, ikke kun om at redde vores samfund, men også om, at vi kan føle os hjemme i det.